Godmorgen til dig, der lige er tunet ind. Selvfølgelig ved jeg ikke, om det er morgen, der hvor du er, men her der er det meget, meget tidlig morgen. Det er et afsnit af Chasing Silver, som er den her serie, hvor jeg prøver at tage dig med ud på alle mine havørredture. Husk at abonnere til kanalen, hvis det er noget, du finder interessant, fordi der vil komme rigtig, rigtig mange flere havørredvideoer her på kanalen. Som I nok lidt har luret i introen, så er jeg jo taget udenbys, kan man vist godt sige. Helt eksotisk er det ikke. Vi er på Læsø. Og Læsø, det er en ø, som jeg aldrig nogensinde har fisket før. Jeg tror, jeg har fisket her en gang for 10 år siden med min far efter fladfisk, hvilket jo var super hyggeligt. Men i dag, der er jeg simpelthen herovre med familien igen. Jeg har allernådigst fået lov til lige at køre ud et par timer her til morgen, mens de andre stadig sover i hytten her bag ved mig. Så jeg har egentlig fået pakket bilen over med min spindestang og mit hjul og min vaders. Det er jo lige sådan en med i håndbagagen. Det kommer man jo ikke udenom. Og så vil jeg egentlig prøve at tage ud her i dag, lige for at se, om jeg kan fange en enkelt havørred. Jeg har 2-3 timer maksimum, så jeg prøver at tage dig med på, hvordan griber jeg egentlig de her 2-3 timer an. Hvordan får jeg det bedste ud af det? Hvad avn vælger jeg? Hvad pladser vælger jeg nu, hvor jeg aldrig har fisket her før? Så hvis du er frisk på det, så synes jeg bare, at vi skal rulle ud lige så stille, og så prøve at finde første havørredspot. Nu er jeg egentlig kommet ned til allerførste spot, altså det vil sige, at jeg er næsten nede ved det. Man kan ikke se vandet nede endnu. Hold op, en natur herovre. Det er mega fedt. Det, jeg synes er rigtig interessant ved det her, hvor man kommer ud og prøver noget helt nyt vand her, det er egentlig også meget det her med forberedelsen hertil. Fordi at jeg sad jo i går derhjemme og kiggede lidt på Google Maps, og jeg har faktisk lige fundet telefonen frem her igen, for at lige prøve at bevise jer, hvad det er, at jeg egentlig har kigget efter. Fordi jeg sad lige og nørdede lidt. Jeg sad og så vindforhold. Vinden den kommer sådan fra en sydøst, og der er rimelig godt gang i vinden. Der er sådan en 7-8 meter i sekundet, så det gør også, at der er ikke helt stille vand derude. Men jeg fandt simpelthen Google Maps frem, og så kan jeg se, hvis vi tager udgangspunkt i det sted, hvor jeg er nu, jamen der er egentlig sådan skiftevis sandbund og leopardbund derude, og går man så lidt mere mod vest her, jamen så begynder man faktisk at komme over til noget, der ser virkelig, virkelig interessant ud, altså med nogle lækre bundforhold, der strækker sig helt ind under land, og det er sådan noget, jeg rigtig, rigtig gerne vil ud i, og den fortsætter egentlig bare et godt stykke nedad her. Og det er mega fedt. Det er sådan noget, jeg kigger efter. Og hvis jeg kiggede på hele sydsiden af Læsø, jamen der var næsten ingenting. Så nordsiden, det så mega, mega sprødt ud. Så jeg skal egentlig bare lige have nogle vader, så skal jeg lige få min stang frem og fundet den avn, og så skal vi bare gå ned til vandet, og så håber, at jeg kan fange min første Læsø-havørred. Så jeg er kommet i vader, så jeg har fået rigget stangen op og så videre, og egentlig på vej ned til vandet hernede. Det blæser lidt, jeg ved ikke, om man kan høre det på kameraet, men der er faktisk god vind på her. Så jeg er spændt på at komme ned og se vandet dernede, om det er klart eller om det er mudret. Jeg har jo ikke rigtig noget at holde det op mod det her. Aldrig været her før, udover at have set det på Google Maps. Prøv lige at se det her. Mega lækker kyststrækning til begge sider. Sådan en lille smule grumset vand helt ind langs kanten her, og ellers så fortsætter det ellers bare nedad. Det ser ud som om der er et lille dybt område herinde, hvor det er rimelig grumset. Så kommer der en sandbank, og så kommer der noget lækker bund ud på den anden side også. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg prøver her lige at se, om jeg kan komme ud på den sandbank der. Fordi der er masser svæv i vandet herinde, det kan vi ikke rigtig fiske i. Så jeg prøver lige at komme ud på den sandbank der og se, om vi kan komme ud og kaste ud over næste revle. Og ud over det badekar, som ligger derude. Det kunne være vildt fedt. På trods af, at jeg havde lavet flere tests med GoPro-mikrofonen. 1, 2, 3, test. Så da jeg tog første kast, der viste sig, at mikrofonen slet ikke samlede noget lyd op i resten af fisketuren. Men jeg fortsatte ufortrødende og blev ret overrasket over det her. Som I kan se, så kom der et rigtig, rigtig hårdt hug, og stangen fleksede fuldt ud. Fiskene begyndte at trække, og jeg troede, jeg havde fat i en rigtig god havørred. Men da fisken kom tættere på, og jeg begyndte at kunne se den, så var det ikke en havørred. Det var simpelthen en havbars. En havbars på Læsø. Så jeg fik travlt med at få fisken i nettet, og da den først kom i nettet, og jeg kunne beundre den her flotte fisk, jamen der var ikke et øje tørt. Altså hvad skete der lige der? Jeg står og fisker havørred, og så kommer der sådan en bæst her på. Prøv lige at se en fin havbars. Den har bare slugt den der sani, lad den vil bare have den. Nøj, en fin fisk. Som I nok kan høre, så var jeg rimelig overrasket over den her rigtig, rigtig fine fisk. Det er ikke hver dag, man fanger en havbars, og så er der slet ikke på Læsø. Det var virkelig over al forventning. Men fisken, den skulle ud igen, og bare det at se den her skønne fisk svømme tilbage, jamen, det var virkelig det hele værd. Super flot fisk.
hvad skete der lige der? Jeg kom ud til den her kyst, jeg har aldrig fisket den før. Går og kigger efter fisk, og lige pludselig er der et eller andet fisk, som jeg tror er en havørred. Det har sgu nok været en havbars, så der hopper ude foran mig. Lægger et par kast, der følger ind. Står og bliver helt excited. Lige pludselig så smelter det altså bare. Og jeg synes nok, det var sådan lidt atypisk hug. Altså det var sådan virkelig nærmest sådan en abor. Og så viste det sig altså at være en rigtig, rigtig fin havbars. Jeg fik den ikke målt eller vejet eller noget som helst. Fisken den skulle tilbage igen hurtigst muligt. Men kongefed oplevelse. Altså, og konceptet Chasing Silver, jamen det holder jo stik. Sølv var den i hvert fald. Hold op, en flot fisk. Men det kan være, der er flere derude. Efter lige at have sundet mig om på den her enormt flotte havbars, så besluttede jeg mig for at tage nogle kast i præcis samme område. Havbarsen den går ofte i stimer, og ser man og fanger en fisk, så kan der altså rigtig ofte være flere. Jeg havde set nogle små avnfisk springe rundt i overfladen, det lignede nogle små tubiser, så jeg lagde et kast i præcis samme retning, som havbarsen huggede. Og der skulle ikke gå lang tid, før der var bud efter avnen igen. Som I kan se, så var det et rigtig tungt hug, der faldt igen. Fisken den huggede på præcis samme måde som havbarsen, men da den begyndte at springe fri af vandet, kunne jeg hurtigt se, at det var en fin havørred. Ikke en monsterfisk, men en fin havørred på omkring de 45-46 cm. Den var knaldblank og fightede bare helt vildt godt. Så en rigtig fin fisk, som jeg skulle skynde mig at have i nettet. Fisken den var fuldstændig blank og intakte finner hele molevitten. Altså en af de flotteste havørreder, jeg længe har set. Så da fisken den kom i nettet, så blev den egentlig bare hurtigt afkroget, og så skulle den have lov at svømme igen. Lige for at give en lille hurtig update på, hvad der sker her, så har jeg jo fisket i nok en time, halvanden nu her, og der begynder at trække nogle store skyer, som man kan nok se her bagved mig, de begynder at trække ind over, det begynder at dryppe en lille smule, og vejrudsigten lille over, altså også regn. Jeg har cirka en time, halvanden time max tilbage, før jeg skal hjem til familien igen, og vi skal ud og se nogle ting her på Læsø. Så de skal selvfølgelig bruges rigtig fornuftigt. Men lige for at komme tilbage ganske hurtigt over det her med at dække noget vand, så prøv at se, hvor vigtigt det er det her med at dække vand. Jeg startede deroppe, fiskede en halv time, hvor jeg ikke mærkede noget som helst. Lige pludselig så jeg en fisk, der hoppede ud, lagde et kast, fik en havbars, hvilket så var helt vildt. 2 kast efter, der får jeg så en havørred. Og siden da, der har heller ikke været noget. Hvis jeg nu bare har stået stationært op på den første plads, jeg kom ned til, altså vandet, jeg kom ned til der først, så har jeg højst synligt ikke fanget noget. De her fisk, dem fik jeg kun fordi jeg afsøgte kysten herhen af, brugte noget tid og fik nogle kilometer i skoene. Og siden jeg fik fisket, så har jeg jo ikke mærket noget igen. Og så handler det simpelthen bare om at bevæge sig videre nedad, finde noget nyt vand, komme over noget nyt vand og se, om der er fisk der. Men det begynder at regne mere og mere nu her, så jeg tror også lige, at jeg pakker det her kamera sammen, og så må vi filme på GoPro her. Det er trods alt lidt mere vandtæt. Men må ikke, at der er en enkelt ørred herude stadigvæk. Eller en havbars, man ved aldrig. Nu har jeg faktisk haft fisket hele vejen ned bagved mig, sådan helt derovre bagved. Og ikke rigtig mærket noget eller set noget, siden jeg havde fiskene længere oppe på kysten. Så nu tænker jeg egentlig, at det, der giver mest mening for mig, det er at gå tilbage og prøve at fiske det stræk heroppe igen. Jeg har kun 20 minutter tilbage, før at jeg har lovet og skal begynde at køre tilbage til familien. Så jeg tænker, at vi skal have det bedste ud af de 20 minutter. Så det giver mest mening at gå op og fiske det stræk igen. Men jeg tror til gengæld også, at noget af det, der gør, at vi ikke mærker fisk nu her, det er simpelthen, at vandet det er faldet rigtig langt ud. Hvis I kigger her, så da vi startede, så var vandet altså heroppe. Og nu er det kommet hele vejen derud. Jeg kan rigtig godt lide at fiske i faldende vand, altså når det skifter fra at være på sit højeste til at glide ud til faldende vand. Men når det kommer så langt herned, der kan det altså godt gøre, at fisken de så har trukket rigtig langt ud. Jeg ved ikke, om det er derfor. Der var rimelig højvand, da vi kom her. Så det kan godt være, at det var derfor fisken de var inde, og også derfor havbarsen den var så langt inde, som den var. I don't know. Det er kun teorier, men de sidste 20 minutter, dem får jeg i hvert fald brugt lige herude, 50 meter længere opad, hvor jeg havde de 2 andre fisk der. Måske der kommer en ekstra, det håber vi, men ellers har det i hvert fald været en helt godkendt tur indtil videre. Så er jeg kommet tilbage til bilen efter en rigtig dejlig tur. Noget uventet med den rigtig fine havbars der, men utroligt, hvad man kan nå på de 2 timer her. Familien har lige ringet og sagt, at nu er det tid til at komme hjem, og det er utroligt, så hurtigt tiden går, synes jeg, når man har en bagkant. Når man skal hjem på et eller andet tidspunkt, så forsvinder fisketuren bare. Men alt i alt en super lækker dag her på Læsø. Jeg fik fanget min første Læsø havørred, og endda også min første Læsø havbars. Det er jo også helt vildt. 2 super fine fisk, som fik friheden igen derude.
Mega dejligt, at I gad at følge med. Og jamen, super fantastisk at få lov at feste de her omgivelser her. Så jeg siger bare tak, fordi I fulgte med. Husk, hvis I støtter projektet, så kan I hoppe ind på vores webshop. Vi har linket alt det grej, jeg har brugt her i videoen. Det er linket nedenunder i beskrivelsen. Så kan I hoppe ind og støtte os til at lave endnu flere fiskefilm. Og så håber jeg virkelig, at du vil abonnere her til kanalen og følge med næste gang, jeg kommer med en Chasing Silver. Vi ses ved vandet.